Alle sammen, velkommen til den her video, eller ny julekalender, nytårskalender. Der kommer til at være en ny person med, eller, ja. Og nu kommer han. Hvad kommer? Jeg er simpelthen hans bror, og vi skal starte med at tænde det her. Okay, jeg starter. Nej, Victor. Ja, godt nok lille med flamme. Men vi kommer til at Nej, Christian, vi kan bruge den her lejr. Jo, kasse. Det skal noget håndtår. Nu må se. Hvor er det? Ja. Og så en mere. Skal jeg gøre det? Så tager jeg lige den. Så, nu har vi tændt. Alle tre. Næsten. Tre. Der er lige en, der lige sidder lidt. Hov. Den kan du tænde. Christian, så går jeg sådan noget ned på bordet, det der. Nej, det rører ikke ned på bordet, det rører bare ned her. Nå ja. Og ja, nu har vi tændt, som I kan se, 3. Ja. Og det vil vi gøre hver søndag, så vi mangler kun én søndag jo. Nå, hvad skal vi starte med, Victor? Ja, men vi vil starte med, at mig og min lillebror Christian, vi tager noget fyrværkeri, krudt med hver dag. Og det skiftes vi til det. Så i morgen er det ham, og i dag er det mig. Og jeg har taget, det kan jeg desværre ikke lige sige det nu. Nej. Imens så shout-out til alle jer derude. Ja, i hvert fald nytår. Godt lavet. Ja. Håber I får en jeg tager sådan her med den 24. december. Og, ja. Hvis I kan se det, en Long John Silver 19 skud. Det er sådan et batteri en slags. Ja. Og den skal jeg færdig til nytår. Jeg tror også, I kommer til at se en video til nytår, måske lidt af. Fra morgen af, fyrer batterieri af og sådan noget. Men i hvert fald til den her Long John Silver 19 skuds batteri. Fra Creators Fireworks. Det er fedt. Og den her lighter jeg skal lige... Nej, ja. Det er mig og storebrors for sidste år. Vi vil prøve noget sjovt i dag. Vi skal prøve nemlig at lave en drink, og så bagefter det, så slutter vi med noget virkelig fedt. Det er en hemmelighed. Vi siger det ikke nu. Okay? Så bare min lillebror, vi skal starte med at lave drinks. Ja. Okay, ud sodavand, ikke også? Ikke andet. Ja, I kommer ud i køkkenet. Du skal Husk, det er nytårsdrinks. Nytårsdrinks. Det bliver fedt. Jeg tror, man skal også bruge lidt saftevand til sukker ude i kanten. Ikke saftevand. Okay. Er det okay at tage noget drik imens? Ja. Og det er ikke noget med knust is eller noget pis. Ligesom det laver hver gang. Det skal jo være rigtig champagne. Så. Nej, du skal ikke fucking hælde champagne eller ikke. Nej. Men ved du, hvordan man får det sukker på toppen? Saftevand. Og hvad mere? Sukker. Okay. Vi starter med saftevand og sukker. Let's go. Okay. For det første, okay, vi bruger bare det her. Det her er fint. Vi skal bruge sådan okay lidt. Nå, men Christian, det er det her. Jo, det er fint. Det skal bare være noget, der klister. Men Christian, det er den der på. Hvad? Og jeg tager mig ellers bare lige. Har du noget, der kan klister? Det er sådan en klister. Nej. Tænk det godt om. Nå, jo, det her saftgang kan jo godt bruges. Ja, men det skal jo på her. Ja, det vil jeg godt, hvordan man så gør det. Nå ja, så døber vi den. Ja. Men Victor, vi skal også bruge en skål af sukker. Men, nej, ikke en skål. Nej, okay, vi bare... Ikke en skål, nej, men... Vi skal bare have en lille kop med det. Så, jeg finder lige en kop. Pas nu på. Det er ikke engang så meget. Ikke sådan nu der, Christian. Ikke sådan der. Jo, du kan godt tage sådan en der.
Men vi skal selvfølgelig ikke have saftevand Det i. er meget lidt. Vi skal selvfølgelig ikke have saftevand i. Lille. Nej, der skal solvand i. Lille. Ja. Lille. Der skal bare sådan, okay, hertil. Bare begynd du. Bare begynd. Så, stop. Og er du klar? Så, lille kan. Sådan. Og så stop lige. Så skal, nej, den skal hænge dernede i 1 minut. I glæder til overraskelsen. Den er altså fucking sjov. Ja. Jeg tror, den har været der i 1 minut nu. Min nytårshat, den er også lidt sød. Ja, den skal vi også vise, tror jeg. Ikke lige i dag. Nej. Det bliver lidt mindre i serien. Fordi den er lidt skør. Og så 3, 2, 1. Det er sådan noget sådan, der kommer sukker på kanten, vi er ved at lave. Christian, der er alt. Nu er der sukker i kanten. Genial. Der er alt for meget. Nej, Victor, det er fint nok. Det gør mor også, det her. Nej, det er heroppe. Det er fint nok. Victor, det er fint Christian. nok. Okay. Hallo, det er fint nok. Ja. Vi siger, det er fint nok. Så skal vi... Vi har faktisk også købt meget krudt i dag. Vi skal have lidt det her. Ja, vi har været ude ved... Vi skal have lidt af det her i. Ja, vi har været ude ved Midtjysk Fællesøveri og Harald Skrald. Ej, Harald Nyborg. Det er bare det mig og mine venner, vi kalder det. Og det er den der avis, jeg der der batteri. Victor. Det er en, jeg har købt derude. Så. Det er en, jeg har købt derude i dag. Lille juice. Nej, Jo, bare lille. Det skal også være frisk. juice. Der er nok. Det er fint. Hvor skal der juice i? Det må putte frisk juice i mange gange. Er nu ikke drikke det hele? Bedre. Sukkeren, den er god nok. Det er faktisk godt lavet mig. Jeg husker altid. Det der plejede vi at gøre. Vi tog bare alt det der udenom. Det er det, jeg bedst kunne lide. Indtil min mor ikke havde mere sukker. Eller mere saftvand. Det var altid en nytårstradition. Jeg tror også, vi har lavet nok i dag. Vi skal fandme uger. I hvert fald, det var godt. I hvert fald så ved jeg, hvordan man laver det igen. Og i hvert fald, vi tager lige en kleiner. Nu har jeg en kleiner. Du har en kleiner. Ja, så er jeg bare væk. Dobbelt kleiner. Ja. Og det der, det er altså... Det skal lige siges, det der, det er ikke min ven. Jo, han er lidt, men det er min bror. Så. Ja, det er bare min bror. Ja. Har ikke en ven? Jo. Reklame til Victors Græsservice. I kan se numre. Bare ring til det der nummer. Så får I slået jeres græsplæne. Okay? Må jeg se det? Ja. Nå. Jamen. Overraskelsen, den synes jeg lige, vi skal sidde her. Nej.
Du slipper den vej, der, Christian. Det er fordi, han er lidt light og gal. Nå, jamen overraskelsen. Den skal Christian også lige være med til her. Du skal sidde ned. Ja. Vi skal ud og fyre. Vi skal ud. Det er fordi, vi skal ud og fyre 2 af dem her af. Og de larmer ikke, og vi har fået lov af vores forældre. Skal vi Og ikke slukke dem der? der sker ikke noget. Og der sker ikke noget ved det. Så I skal ikke være bange. Nej. Så vi går lige udenfor. Hej.